Hej, jeg hedder Morten. Jeg er kok ved PlantMate, og i dag skal vi lave en gryderet. Og jeg har faktisk legnet forskellige gryderetter op herover, fordi det de har til fælles, det er, at de alle sammen er gryderetter med PlantMate og en eller anden krydderiblanding og nogle grøntsager. Og grunden til, at jeg lister dem alle sammen op herover samtidig, det er fordi, at processen er i store træk den sammen. Vi skal have lavet en lækker sovs i vores gryde eller sauteuse, og så kommer vi planteproteinerne i sovsen, og så ligger de og trækker den gode sovs. Og til sidst, det er altid lækkert at komme lidt friske grøntsager i til sidst og vende sammen med det. I dag vil jeg, bare for at vælge en af dem, så vil jeg vælge tikka masala, den ultimative enkle ret at lave her. Den passer simpelthen med en dåse kokosmælk, en dåse tomat, en peberfrugt, et par forårsløg og saften fra en lime. Og vi kommer simpelthen bare det hele i herovre på en gang. Den eneste forskel fra de andre gryderetter herovre, det er herovre vil jeg starte med at stege løgene. Men den her tikka masala, den er simpelthen så hurtig, så der er løgpulver i krydderiblandingen. Normalt vil jeg sige, lav en lækker sovs, smag den til, se den er godt saftig og har en god balance af syre og salt og sødme. Men lige præcis med det kit her, der ved jeg bare, det stemmer. Så er der egentlig ikke noget vejen for at komme det hele i fra starten af. En meget enkel måde at lave mad på. Retten står på fuld blus herover, og imens at den koger op, så snitter jeg lige mine grøntsager. Det er klart, at retten lige skal koge lidt. Nu er sovsen ved at være varm. De her proteinstykker, de er jo lidt hårde stadigvæk. De skal lige have 10 minutter til et kvarter, til lige at koge møre. Derefter kommer vi grøntsagerne i. Så har retten simret. Proteinerne er blevet møre. Og vi kommer de friske grøntsager i. Og jeg synes, det smager godt med lidt limesaft, men det er jo smag og behag. Så er der tikka masala. Velbekomme.